Op i 4! 3 væk i 4! Jakob. To mand døde ude i det åbne. Jakob, Ja. der er gasplads lige herude i midten. Ja. Skal vi prøve at se, om vi kan få den? Kan vi gøre. Men jeg tror, der er en lige henne ved dækningen. Vores hold er nede ved femmeren. Er der en bag dækningen lige foran dig, Andreas? Yes, sir. Vi har 4'eren igen. Ja, og vi har 5'eren nu. Skal jeg rykke hen på 4'eren, så jeg kan løbe ham op ved sådan en dør? Ja, gør det. Der går en, der gik den vej der. Der går en, der gik den vej. Ja, der går en, der gik den vej. Fedt. Død mand! Fuck, hvor er det dårligt skud af mig. Ind i turen! Er det ham, der er løbet? Han var fandme nogen. Ja, han er i turen! Stefan, det er din død, det her. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Han kigger på os. Ja, jeg så godt. Giv lige en. Nu, Mark. Godt skud. Det var rent held. Jeg tænkte, du bliver nødt til lige at rydde op bagfra, ikke? Jo, Good, man. det gik sgu også meget godt. Der er ingen mere med mig, skal vi lige gøre. Han er nede! Gilly er nede!
Med bånd. Spil slut. Prøv at kigge, hvem der ellers kom bag mig. Jeg er glad for, at jeg fik dig. Steffen, han har lige lavet nummer. Bare spiller. Det var faktisk på grund af, at jeg stod bare ind og flyttede.